alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg lave en beauty hacks video, og jeg har lige lavet, jeg tror jeg har lavet en life hacks video til skole. Men i dag der vil jeg lave beauty hacks, som blandt andet har noget at gøre med mit ansigt nu. Det er derfor jeg ser ud som jeg gør lige nu. Let's do this. Så det første life hack, det indebærer vaseline. Og det kan du selvfølgelig bruge som læbepomade. Og den kan du også godt bruge som primer, for at din parfume holder meget længere. Et godt trick, hvis du nu er mega dårlig til at lægge neglelak ligesom mig, læg vaseline rundt om din negl, og når du så lægger neglelak og rammer forbi, så er det meget nemmere at fjerne, fordi det er vaseline under neglelakken. Når du så skal tørre din negle, så stik din negle ned i noget iskoldt vand, og når du så tager neglene op igen, så skulle de gerne være tørre, udover at der selvfølgelig er vand på. Det tørrer du selvfølgelig bare af. Et godt trick, når du lægger din concealer, lav en trekant under dit øje. For det første så highlighter det, og for det andet så giver det en meget bedre dækkeevne. Efter du har børstet dine tænder, så er det en rigtig god idé at begynde at børste dine læber. Det gør dem meget blødere og gør, at de ikke bliver lige så hurtigt tørre. Når du skal lægge din eyeliner, så put noget tape på, altså hvis du er lige så usikker som jeg er, når jeg lægger eyeliner. Så sæt noget tape på, som en slags skabelon, og ja, så lægger du bare din eyeliner. Lad for guds skyld være med at pumpe din eyeliner. Der ryger alt for meget luft ned i, og mascaraen bliver virkelig hurtigt tør og ubrugelig. Det næste lifehack er nok til dem, der ikke er så gode til at ramme deres øjenvipper. Man rammer deres øjenlåg med mascara. Du skal have et stykke papir, og så skal du klippe det, så det passer til dit øje. Og ja, så skal du egentlig bare lægge mascara, og så rammer det ikke dit øjenlåg, men det der papir. Jeg er personligt ikke så vild med den her Baby Lips i Pink Punch, så jeg bruger den så i stedet for som en creme blush, i stedet for at bruge den på læberne, fordi jeg ikke synes, den er lige så pæn på læberne. Og ja, det giver egentlig bare et rigtig flot glow. Når du skal lægge din læbestift, så kan det godt være rigtig svært at håndtere den, så derfor anbefaler jeg en læbepensel. Hvis du ligesom mig gerne vil være fri for at få læbestift på tænderne, så tag dine fingre og ligesom få alt det, der ikke burde være der, væk. Det sidste lifehack er, at du tager en serviet, og så klemmer du læberne rundt om. Og det er ligesom for at få din læbestift så neutral som muligt, og sådan lidt mere mat. Og det var det for den her video. Jeg håber, at I kunne lide den, og I må meget gerne smide et like, hvis I kunne. Meget gerne skrive en kommentar. Jeg håber, at nogle af lifehacksene ligesom kunne hjælpe jer. Og så må I selvfølgelig også meget gerne følge mig på Instagram og Snapchat. Jeg hedder Katja Kejlstrup lige ud. Tak fordi I så med. Vi ses i min næste video. Hej!